Det her er så om den samfundsvidenskabelige metode her. Der findes jo flere forskellige metoder, som naturvidenskabelig og humanistisk metode, men altså det er samfundsvidenskabeligt. Og så kan vi gå ned her og se, at der er sådan noget, der hedder undersøgelsesniveau inden for det her metode. Og det har jeg så 2 håndlangere til at forklare om her. Nu. Undersøgelsesniveauet, det kan være i bredden, og når man gør det i bredden, så betyder det, at det er, man spænder rigtig vidt over dem, som man nu spørger. Så man kan altså ud fra bredden konkludere noget generelt. Så når man laver undersøgelser i bredden, så gør man det ofte for at kan lave en generalisering. Det gør man så ved den kvantitative metode, som ofte vil være spørgeskemaer med forholdsvis lukkede spørgsmål, sådan som ja, nej og alt sådan noget. Og det gør man jo så for at få lavet et overblik. Og i og med, at det bare er sådan nogle lukkede spørgsmål og sådan hurtigt nogen, så vil argumenterne ofte være objektive. Og det var... Yes, og andet undersøgelsesniveau, det er dybden. Og det er modsat bredden. Dybden, der går du mere ned i sagerne. Du går ud i noget forståelse, forklaring, hvor man skal have noget, årsagsforklaring. Altså, man skal have en årsag til, hvorfor at sådan nogle ting sker, som f.eks. børnedødelighed, hvor man modsat bredden, så taler man med enkelte folk og hører, hvad årsagen til børnedødeligheden er. Og det er årsagsforklaring. Og det giver... det kan man undersøge ved en kvalitativ metode, hvor det kører mere på interviews, hvor man taler direkte med personen og har forskellige metoder inden for det, så man kan få en mere dybdegående forståelse af problemer. Og de her argumenter, det er så mere subjektive argumenter, hvor man får personens egne holdninger til problemet. Det er dybden. Altså, så inden for metoder, så er det jo de der forskellige slags data, sådan i dybden og bredden. Og det, når man så snakker i dybden, så er det altså observationer. Det er kvalitativt. Man kommer ud og observerer et eller andet. Og så er der struktur, som er i bredden, som er kvantitativt. Og så kan man ligesom have en blanding, som er semi-struktureret, som for eksempel er interviews. Det er ikke kun observation, men det kan for eksempel være spørgsmål, som ligesom kommer fra kvalitativt. Det er kvalitativt. Og så samtidig noget observation af, hvad der sker. Så det er semi-struktureret data. Og det gør man for eksempel i folketingsgrupper og sådan noget. Så kommer man med et forslag, og så indkalder man en fokusgruppe, som så er repræsentanter for Danmark. Enten for deres målgruppe, eller for bare generelt for den danske befolkning. Det er sådan en 5-10 stykker, 12. Vil du tage 5 af dem? Nej. sådan nogle små nogen der. Og det er så det, der hedder... det er det, man på græsk kalder strata, som er indkaldet nogle forskellige personer udefra. Super. Og så kan man også have en blanding af dybden og bredden. Omvendt dybden og bredden. Og det får vi så heroppe. Det er den komparative metode. Det er Vi går i gang. Fortsæt nu bare. Det er den alle de kloge hoveder på. Fordi man kan bruge den til at lave en interventionsstrategi. Altså en strategi til, hvordan man skal løse et eller andet problem. Og det er fordi, det er meget bedre at have, hvis man både har en viden om, hvis nu tager børn, så er det godt at have en idé om i bredden, hvor mange er det egentlig, der er børn, der dør ud af 1000 for eksempel. Og så i dybden, hvad er det egentlig, der sker, hvad er det, vi gør for så
forebygge det. Og det er så en interventionsstrategi. Og det er så også det, man kalder T-viden. Fordi så har man bredden, som den vandret del af T, og så har man i dybden, som den lodret. Så ja, det vælger man at kalde T-viden. Det kunne også være korsviden, eller plusviden, hvis man flyttede på stregerne. Det var sådan lige det. Så tager vi af fra her. Fra... Så gå ud og sådan, så vi kan se det hele. Sådan ja. Nej. Nå. Hele klassen. Nej, bare os 3. Nå. Ej, flot. Sådan her.